Dagene er blevet længere, og med varmen og lyset kommer forårets mylder og liv frem efter vinterens kulde og mørke. Også under overfladen i vores mange småsøer og vandløb begynder nyt liv at tage form. Udnyt det gode vejr til at tage på opdagelse ud i naturen. Til sådan en fisketur skal du bruge et net og en hvid balje. Hov, hvad er det, der sidder fast på det visne siv? I søen kan du sikkert finde en klump frøæg. I søen kan du sikkert finde en klump frøæg. Rundt om frøæg dannes en geléagtig masse. Hvis I rører ved æggene, kan I mærke den geléagtige masse. Med den flyder æggene op i vandoverfladen, hvor solen rigtig kan varme. Det er varmen, der får æggene til at klække. Mylderet venter på jer. God tur!